Hej, mit navn er Sebastian, og jeg er fra Racer Studios. Og mit navn det er Christian, og jeg er fra Ludomatok. Og den her video, det er bare lige sådan en lille kort video om, at vi starter med AskMe's. Og lige inden vi fortæller om, hvordan vi skriver AskMe spørgsmål, så vil vi gerne lige fortælle, at det er, at vi har fået Amnesia til at virke og sådan noget, og vi kan optage det nu. Og så har vi også fundet et andet spil, som vi prøver at spille. Det er noget, der hedder Candles. Det er også et gratis spil, ligesom Slender. Men nu tilbage til AskMe. Hvordan er det, man skriver AskMe spørgsmål, Christian? Jamen, I kan skrive Ask Me, og så et spørgsmål ned i kommentarboksen, privat besked eller lave et videosvar, hvor I spørger os. Ja, så det er noget, man selv bestemmer, hvad man har lyst til. Det behøver sikkert være videosvar, men vi vil blive meget glade, hvis det var, I gad at sende os nogle videosvar, fordi så kunne vi bruge dem i vores video. Og det var sådan set det. Aha.